Vendsyssel. Ramme om tilværelsen for tusinder af mennesker. Byen har ligget her i umindelige tider. Nu buldrer trafikken igennem gader, optrukket af slægters utrættelige færden af samme ruter. Gadenettet følger stort set det, oksekærrer har slidt gennem sandet. Dagens trafikanter genfinder det i de gamle korts gadeaftegninger, vejen ind til Gammel Jørgens midte med torvet, de tre kirker og rådhusets placering midt torvs for enden af Nørregade. Det er fornyet rådhuset i 1834, så med sine omtrent 150 år er det en nybygning sammenlignet med kirkerne. I den smukke senklassicistiske bygning samlet stadig byens vise råd for at varetage borgernes interesser. Så møde åbne, der forelægger afbud fra Børge Christensen. Inden vi går i gang med at forhandle de sager, der er på dagsordenen i aften, vil jeg gerne spørge, om der er nogen af tilhørerne, der ønsker at stille spørgsmål til en af de sager, vi har på i aften. Værsgo. Der var en, men vedkommende ville vente okay. Med sit spørgsmål til eftermødet. Så går vi i gang med at forhandle aftenens sager. Og punkt 1 er en ansøgning om tillægsbevilling fra Socialudvalget. Det giver ordet til Arne Jens. Vi kender jo alle sammen problemerne omkring vores ventelister og det pres, der er på daginstitutionerne og også på dagplejen.
Vi må erkende, at vi har nået det maksimale, hvad angår dagplejen. Selv med de her år... Ja, problemer vil det aldrig komme til at skorte på. Der vil altid være nok at varetage. Men lad os nu se lidt på byen. Nær rådhuset ligger den smukke 1700 års provstegård overfor Sankt Katrine Kirke, viet til den hellige Katrine af Alexandria, torteret og halshugget af kejser Maxentius 1307, fordi hun ikke ville afsværge sin kristne tro. Jørgen valgte hende til skytshelgen allerede i middelalderen. Kirkerne ligger ganske nær hinanden. Sankt Hans, viet til Johannes Døberen, og Sankt Olaj, bygget af kong Magnus i 1040'erne, og viet hans far, Olav den Hellige af Norge. Den nuværende kirke er dog godt et århundrede yngre. Men på den nye kirkegård føres tankerne endnu længere bagud. I rækker ligger her grave fra yngre jernalder. Og omkring dem gravsættes i dag. I urnelunden ved siden af ligger gravpladserne i terrasser. Et stille og stemningsfuldt sted. Andet sted i byen, ved Femhøje, finder vi gravpladser fra bronzealderen. Gadane, hvem af os, der måske er i familie med den, der stættes til hvile her med svær ved sin side? Livet er givet videre fra menneske til menneske. Denne person kan være et led i kæden til dig. Eller til mig. For uden våben havde han krukker med føde til rejsen. Nu er disse gravfund opbevaret i Vendsyssel Historiske Museum. Et museum skabt af tandlæge Lønborg Friis og videreført af sønnen, også tandlæge Holger Friis. Lad os gæste ham i museets have og lytte lidt. Se der i mine drengår, der havde vi jo stok over hele byen. Og deroppe på gymnasiet Skorsten, der var der jo en stokrede. Men nu er det desværre stokken forsvundet deroppe. Men den sidder deroppe på skolebygningen, hvor Knud Bækker og jeg gik i skole. Nu ligger han herinde begravet efter eget ønske et skjult sted inde i museumshaven. Jeg går og hilser på ham hver dag. Vi kan jo desværre ikke dreje tiden tilbage. Det er kun på film. Der var jo skoler her rundt omkring. Så lige så den første, der så stokken deroppe, så blev der råbt, stokkene kommen, stokkene kommen. Og så styrtede alle ungerne ud og skulle kigge op på stokken. Og det for rundt som en løb igennem byen, at stokkene kommen. Og så blev der jo en helt valgfarten heroppe i løbet af dagen og skulle hilse på stokken. Ja, det er synd, de ikke er her mere. Det er det. For det var jo... Men det er jo over hele landet. Der var i min drengeår, der var der en gang 25 stokrejder. Jørgen, den gamle Jørgen, den ligger jo på en bakke med kirken deroppe, og fortsætter i bakker op til Jørgenbjerget. Og når man nu ser det terræn i dag med Skagensvej og Tørensvej, så kan folk jo ikke forstå, hvorfor den gamle indkørsel til byen, det var op igennem Jørgenbjerget. Men det er jo fordi, der var der en hel masse bakker til den anden side, som efterhånden er blevet gravet væk og brugt som sand og sådan noget. Der har været ufremkommeligt med moset på det hele og sand. Så derfor tog de altså den gamle vej igennem en hulvej, hvor altså... De kørte med stude og red også. Og de kom jo op og slås i den her hulvej, fordi de kunne ikke komme forbi hinanden. Og der har far fået fotograferet, fik fat i en gammel fjeldvogn og et par heste og en husk. Og der kører han op til Galjebakken der, og så stillede vi en galje eller stejle op deroppe på pladsen, hvor han vidste, den havde stået. Og den sidste, der blev henrettet deroppe, det var Thomas Bisp. Han forsvandt om natten,
Og det var nok et præg, familien havde fået om, at det ville ikke blive tiltalt, hvis de snuppede ham om natten. Og så tog de ham ned og begravede ham. Troede man i de første år på en kirkegård, men han, de har selvfølgelig bare lige begravet ham i sandgraven ved siden af. Og det er netop deroppe, da de så skulle til at lave en ny Skagensvej, i stedet for den gamle Skagensvej, der går ind igennem bjergene, så finder de ham. Det var, jeg tror, det var i 1900 eller 1901 eller sådan noget. Han havde altså fået sådan et søm igennem hovedet der, og det blev sat op på en stejle ved siden af, og kroppen blev lagt på et hjul. Han var blevet forelsket i sin tjenestepige, og de var blevet klar over, at de kunne ikke blive gift før, at konen var død. Og det var tjenestepigen vist nok, der hissede ham op til at give hende konen rottegift. Og derfor blev han dømt til at blive halshugget derop, og meget mere, og hun blev dømt til at komme i Viborg Tugt og Resthus. I midten af forrige århundrede var en af Jørgens dynamiske personligheder konsul Christian H. Nielsen. Ja, han var en helt konge for byen her. Han var konsul for næsten hele verden. Og det er ham, der anlagde de her store plantninger med træer nede i Østergade. Og der var det sådan rigtig byens honoratiores, der sad i byrådet. Og der finder de på, at de kunne lave et springvand. Ved at lave vandet fra Korskilden, en hellig kilde, en kilde øst for Sankt Olaj Kirke, løbet ned igennem det, der hed Bassingade. Det hed den jo, fordi vi havde jo altså tjorler, som det hed, brønde, hvor man havde sin spand ned og tog vand op i. Ned igennem Strømgade, ned til Springvandspladsen. Det har de været vældig stolte over. Ja, det løb jo altså bare ved den hældning deroppe fra Sankt Olaj Kirke. Det vil sige, det pistede jo bare lidt op ind i midten, og så med et meget kunstfærdigt støbt jerngitter om, og det var jerngitter, der var vist lavet i Nørre Sundby, tror jeg det var. Men Springvandspladsen med det gamle Hotel Skandinavien skiftede udseende. Der kom et andet springvand med kommunalt vandtryk. Nu fik byen en skulptur. Man kan naturligvis spørge, hvad en søløve har at gøre i Jørgen. Det ved ingen. Men den er her altså i stridkamp med en dreng. Sådan ser her ud i 50'erne, hvor gaderne mødtes ved en grøn trekant. Her på Springvandspladsen skete det helt store i Jørgen bymidte i midten af 1960'erne. Man foranstaltede et meget stort gadegennembrud igennem de fine gamle kvarterer. Og det var et gadegennembrud efter den helt store målestok. Den smalle Strømgade blev udvidet til dobbeltbredde, og linjen blev ført igennem nord om Sankt Olaj Kirke til forbindelser med Skagensvej og med Hirtshalsvej. Hele Fiskebakkekvarteret med et mylder af småhuse blev udslettet, og der skabtes en Sankt Olaj Plads med parkering i to etager. Strømgade inden udvidelsen. Den var ikke baseret på større trafik. Den strøm, der havde givet den navn, var det lille vandløb, ikke trafikstrøm. Små huse, små butikker og hygge. Over ved Ostebørsen og Mask Op gik en lille smøge ind. Gik man ind af denne og drejede af til venstre, fandt man en af disse små gårdidyller, der var så mange af bag butikkerne. Og så er vi ude ved Fiskerbakken. Strømgade ender. Bassingade tager sin begyndelse. Det var ikke noget luksuskvarter. Men smukt lå de røde tage over det. Og det var her Knut Bækker i sine bøger om Vennelby fandt sin dejlige Marianne. Ah! Ah!
lå drysset som byggeklodser, der var faldet ud af en æske. De lå klods op ad hinanden. Man kryb sammen her. Der var vist ikke et eneste lille bitte rum, så stort som flueskab, uden det blev benyttet i huset. Også oppe under taget. Og det ses jo blandt andet, når man ser på alle de her røde tag, så vil andre sige, hvad søren er det for en stor hvid plet, der er der? Og det er altså, så snart der er sådan en plet, så skal vi lægge mærke til, så er der samtidig et bitte tagvindue. Det er ikke større end en tagsten. Og det var jo pigekammer, der lå deroppe. Men så kunne de ikke komme til at understryge taget. Fordi der var ingen isolering eller noget. Så blev det smurt udenpå, og det skulle kalkes hvert år. Det er de hvide pletter. Det er alle de steder, som dækker sådan pigekammeren. Der lå hun inde i en bitte jernsæg. Selvfølgelig uden varme. Anden den, hun kunne skaffe sig ved gæster. Det der, det er Bassingade. Der, hvor Sankt Olav Plads nu er lavet, og det fortsætter ud i Strømgade, ned over Springvandspladsen. Og deroppe i Fiskebakken, der har været sådan noget bindingsværksvæsen. Når der var strandkautioner, så købte de vragtømmer. Derfor havde de samtidig noget tilfældigt. Det var ikke sådan et system i. De brugte jo tømmer sådan, som det så ud. Sankt Olavgade i 50'erne. Samme sted i dag. Der er jo blevet lidt mere luft. Sankt Olav ragede op over de beskedne boliger. De var måske for beskedne. Har bybilledet på dette sted i hvert fald ændret karakter. Den stille fred skal man ikke søge her. Selvom man måske søger at indfange lidt af fortiden. Det er jo så modern. Her i den jerntrappe der, den gik op til Knud Beckers fars butik, en morsom butik, hvor han solgte alle mulige mærkelige ting. Instrumenter og sager ved. Og så længe jeg kan... Det har været en eller anden jernstøber heroppe, som blandt andet lavede alle de her jernvinduer, vi har i byen, som de ser på mange billeder, og i kirken også. Men han har også lavet jerntrapper som den der. Den kan holde 1000 år. Og så længe jeg kan huske, så har den været helt ulden af elmegrene. Det er, når mandagen kommer her, netop på den her tid af året, så ligger der mander over det hele. Så flyver det derind og slår ro. Og det ser helt sjovt ud. Og det der, den gamle butik der, det var jo sådan en med, når man lukkede døren op, så var der sådan en bang klokke, som ringede i døren. Der var en tab, der stod på. Mens vi var drenge, så boede han jo oppe på et lille værelse deroppe, og der har han jo skrevet de her små lapper til Vendsyssel-tiderne og begyndt de første ting, han har skrevet. Ja, her står vi i Knud Beckers barndomshjem i gården, og det er faktisk den eneste gang, jeg kan huske, at jeg har talt med bedstemor. Der sad hun på køkkentrappen der,
Og så talte hun jo det her gebrokne tyske sprog, som jeg var forbavset over. Men derhenne, en gang om året, så kom vi her ind til Sodavand Simonsen her af bagdøren. Når det var, når skolen skulle på skovtur til Tolneskov, så kunne vi købe en svensk sodavand. Det var de røde sodavander med prop, ligesom jeg var stolt på. Sådan bang, den gik til værs. Det var et stort nummer, når den gik til værs. For 8 øre. Og så skulle vi komme tilbage med flasken. Og det gjorde vi. Ja, meget har ændret sig siden Knut Beggers og Holger Frises barndom. Men også meget har forandret sig bare siden 60'erne. Der lå Beggers hus endnu i en smal gade. Pendangen i Søndergade til Beggers hus var i samme højde, samme udformning. Man kunne snakke over gaden. Afstanden var tilpas kort. Og hvis vinduespusseren så mod øst, var det Hotel Skandinaviens krumme mur op mod Springvandspladsen. I dag? Ja, der ser udsigten unægtelig noget anderledes ud. Så han til den anden side, mod vest, stadig den charmerende lille gade, og hvor genbohuset endte. En lille brolagt plads med en af gamle træer pyntet gav. Og et par søde piger. Og i dag, ja, man kan stadig gøre pigebekendtskab på hjørnet. Faren til pigen, ja, til hele kunstværket, er billedhuggeren Jens Flemming Sørensen. Længere henne står Lis H. Hansens skulptur i Nygade, som har bevaret en lille rest af de gamle huse. Men bag rådhuset holder bilerne nu i 2 etager. De skal jo være et sted, og parkeringsanlægget er skånsomt føjet ind i bybilledet. Inden denne forandring var der blandt andet et smedeværksted på stedet. Her må det vist indrømmes, at det ikke er alt, der er gammelt, som er godt. Tiderne skifter. Byen lever. Og byen er titlen på billedhugger Jans velkomst til dem, der kommer østfra. Ja. Her står vi jo på en af de gamle gader. Det er indkørsvejen fra Frederikshavn og Aalborg til Jørgen by her. Og der var, her lå nogle af de store gamle købmandsgårde, som lige herover for her, hvor nu Vendsyssel Bank er, eller nu hedder den Lokalbanken. Der boede Christian H. Nielsen, konsul Christian H. Nielsen, og hans søn Jørgen H. Nielsen. Og det er dem, der havde sat præget på byen dengang. Men der var jo mange flere købmandsgårde ned efter os. Store købmandsgårde. Og blandt andet så var det i min drengetid, der var det sådan, der var det spændende at se, når de skulle drive køerne igennem gaden her. Ud på marken, som hørte til købmandsgårde. Og lige sådan er alle de her hestevogne. Der var også stort marked her i gaden. De kom ind fra Skagen og fra Aalbæk og solgte tørrede flyndere og sådan noget her ved boen. Og hvad jeg jo særligt husker, det var jo altså de små borde med kirsebær og æbler og sådan noget. Der var der ikke sådan slikbutikker, som der er nu i dag. Der kostede en slik 1 øre. En af de ting, der har holdt sig gennem mange år, er byens trommeslager. Bageren kaldet. Så her er han i sit rette element. Springvandspladsen er stadig byens midtpunkt. Her er noget at se på. Her mødes vi og snakker. Sådan en lørdag formiddag er ikke kedelig. Samme år, han til hævn i sit vitale, al min
det gamle hæderkronede Skandinavien lå, hvor til det var egentlig det fornemste hotel, vi havde dengang, og hvor de proprietærerne kom ind, der var port her. En af de ting, som jeg særligt husker, det var jo, når vi skulle til bal, så kørte vi jo i glaskaretten, som Skandinavien havde, sådan en lukket omnibus, der kørte ned på banen og hentede handelsrejsen sådan noget. Men når der var bal, så blev den fyldt med balgæster, og så sad vi jo med vores glacierhandsker på, som vi havde vasket derhjemme hele dagen med benzin. De skulle bruges hver gang. Og der havde vi balfeber, troede vi. Men nu senere som voksen, så er jeg jo kommet til at tænke på, at det var jo benzinos, vi var bedøvet af. Det var slet ikke. Det var det, vi havde feber af. Ach ja. Skandinavien er nu blot et men. Til en anden, mindre formfuldt, mere afslappet i sin form måske. Da-da-ram, da-tim, da-ram, da, da-ra-ra-bum, bra-da-bum, da-da-ra-tim, bra-da-da. Ja, det var en af de store oplevelser. Det var at gå med musikken igennem gaden til fugleskydende og grundlovsfester. Så rungede det, og så var der jo 50 unger bagefter. Så stod vi heroppe på tåret, før fanden vi skulle på, og vi skulle med musikken igennem gaden. Og vi skal jo lave, for vi fulgte med. Så kan jeg så tydeligt huske det her. Det var netop den. Dum, da, dum, da, darum, darum, da, da, bum, da, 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 bum, da, bum, da. Gode kår. Hjørring er en uddannelsesby, og det betyder, at både seminarium og gymnasium har et rigt musikliv. Vi har et sysselting, hvor amatører og professionelle kan virke, og Hjørring har også en musikskole, der for 3 år siden blev kommunal. Musikskolen har mere end 900 elever, 44 lærere og en lang række aktiviteter. Lige fra spædbørnsundervisning i 3-4-årsalderen, med legestue, forskole og op til orkesterinstrumenter. Vi har en lang række aktiviteter, sammenspil og korarbejde, orkester, og der er nok at tage sig til, hvis man er interesseret i musik. Og lad os gå indenfor hos HK. Hvis man ser 10 år tilbage i tiden, eller 15 år tilbage, og ser på, hvordan byen egentlig så ud på dengang, ja, så må vi egentlig konstatere, at det er egentlig helt fantastisk. Vi har fået en 5-6.000 nye arbejdspladser inden for det tidsrum. Men erhvervsfrekvensen for kvinder er nu oppe på 50, hvor den tidligere har været noget med ca. 20%. Der er en høj beskæftigelse, men vi har stadigvæk en stor ledighed. Men når man tager udgangspunktet for de 15 år siden i betragtning, ja, så er det egentlig en fantastisk udvikling, der er sket. Afstanden mellem Hjørring Kommunes administration her på Codanhus og det gamle rådhus i baggrunden er jo ganske kort. Men det tidsrum, der er imellem dem, er jo langt. Og den udvikling, der er mellem disse to bygninger, har været ganske forbløffende. Jeg synes, det er en god kommune. Vi har fået skabt en kommune i fremgang, ikke mindst på det kulturelle, sociale og økonomiske område. Gennemsnitsindtægten vokser støt i takt med etableringen af nye arbejdspladser. Det gælder både de gamle virksomheder knyttet til specielt landbrug, som er vores basiserhverv, og de mange nye egnsudviklingsvirksomheder, vi har fået hertil. Byrådet lægger meget vægt på at styrke servicesektoren.
Fordi vi tror, at i de kommende år vil der ske en vækst inden for uddannelse og service. Og derfor har vi i ganske særlig grad rettet opmærksomheden inden for erhvervsuddannelsesområdet, inden for teknisk skole og handelsskole, specialarbejderskole, inden for seminarier og disse ting. Jeg vil sige, at det er karakteristisk for det nye Hjørring, at for eksempel sygehuset og Hærens Materielkommando og parkområdet, alene disse tre arbejdspladser beskæftiger mellem 2.000 og 3.000 mennesker. Her står vi foran Vendiahallen, den første hal, som Hjørring Fritidscenter byggede i 1970. En hal, der bruges til boldspil, først og fremmest, men også til udstillinger og for eksempel til opera. Jysk Opera har haft forestilling her 2-3 gange i løbet af det sidste år. Og så forbinder vi Vendiahallen med det sidste, vi har bygget, nemlig vandrehjemmet, som vi nok har lov til at prale lidt af. Mange siger, at det er Danmarks bedste vandrehjem. Der er taget hensyn til mange forskellige ting. Blandt andet er der plads til 32 handicappede. Toiletterne er indrettet som kørestolstoiletter, og det er noget, som man fra Vandførerforeningen har sat meget, meget stor pris på. Foruden Vendiahallen og vandrehjemmet har Hjørring Fritidscenter bygget haller i Højene, i Skallerup, Bjergby, Bagterp, Tors, plus en badmintonhal. Derudover svømmehal i Højene og i Tors, plus et friluftsbad. Og endelig har vi bygget et ridecenter efter sigende Nordeuropas bedste. Ja, frem og ridning i trav, let ridning, mars. Kommer skråt igen fra bogstav K. Nær ved 5.000 sportsfolk marcherer ind 17. juni 1979. Vendsyssel, Gymnastik og Ungdomsforeningers 50-års jubilæums og deltagere fra Skagen til Brovst er kommet til Hjørring. Og der er gæster fra Norge og Sverige. Her er det Hjørring Gymnastikforenings Grand Prix-hold, der folder sig ud. Gymnastik i dag er nærmest ballet. Men udover gymnastik var alle sportsgrene repræsenteret. Og alle aldersgrupper, fra barnealderen til pensionisterne, får sporten sættes højt på disse kanter. I en by som Hjørring er en tredjedel af byens indbyggere udøvende sportsfolk. Det er der næppe mange andre byer, der kan præstere. Og sport fremmer jo som bekendt glæden ved livet. Så lad os fastslå, at vi har en livsglad befolkning.
til at fremme det gode humør, er om sommeren ligeledes den tilbagevendende Jørgen-revy. Jette Olsen fra Jørgingen. Åh, lige nord for Skagen, var hvor solen altid skinner. Det har regnet den sidste måned. Ja, bare man har sit gode humør. Hvad går de ellers og laver? Jeg kaster sten ind ad vinduet. Birgit Conradi og Jørgen Budolfsen har hørt til de faste kræfter. I to skulle være du så slå pjald. I 79 var det Per Pallesen, der stod i spidsen for humørudfoldelsen. Her i ældet udgave med sin kone Kirsten Pøjlikke, i en sketch af Jesper Klein. Nu turde vi ikke for vores forældre, og nu tør vi ikke for vores børn. Vi må da se at blive voksne. Jamen, hvorfor netop nu? Jamen, fordi jeg elsker dig. Jamen, det er ikke kun et spørgsmål om, hvor gammel man er, men hvor man er gammel. Jeg tror, jeg hænger min pyjamas og mit fuglebur. Nej, det går slet ikke. Det gør det ikke. Hvad så med pensionen? Du siger, du elsker og begærer mig, og jeg vil gerne sige, at du kan besnære mig. Du siger, det er kærlighed, men det kan ikke betale min lejlighed. Nuvel, du brænder som gamle huse, og går der ild i dem, så kan det virkelig blusse. Det er mig, du vil leve med, men det kan ikke betale. Forsikring, siger du, men jeg mister kun min boligsikring, for bliver vi to, du vil, så mister jeg min lejlighed. Tro nu ikke, at det er den rene bedrøvelighed at blive ældre. I hvert fald ikke her i Jørgen. På plejehjemmet til bal med borgmesterorkestret. Koncerter. Om søndagen, når folk de var færdige med at ræbe efter middagen, så gik de tur, og så var de jo stablet op. Damerne, de var jo rumpet rigtig op, og de rigtig fine, de gik jo sådan med parasol, med sløjfe på, og muffe, også sommermuffe, de havde sådan en lille muffe på kanskje. Så skulle de gå, gik de ned i Svanelunden her, og så spillede det jo orkester. Det var særligt Makar, jeg kan huske. Og så vandrede de rundt om Svanedammen, som selvfølgelig også Konsum Nielsen havde lavet. Han gravede jo
Svanedammen ud, og så lavede han en udsigtshøj, der hedder Louisehøj, hvor man kunne se til verdens ende. Men det var ikke ret mange år, så var træerne, så havde de jo lukket. Men så gik de rundt der, og så hilste de erbødigt på dem, de mødte, og så gik de om, så mødte de dem en gang til, så hilste de igen, og de blev ved at hilse. Og der vandrede de så frem og tilbage. Man kunne ganske vist komme op og købe en kop kaffe der i pavillonen, men det var der sgu ikke mange af dem. De gik bare rundt og så og hilste på hinanden. Ja, her står vi jo på jernbanepladsen, og det er lige det sted, hvor jeg som barn agerer her. Først og fremmest inde der i, jeg er født i det hus der, nummer 25, der lige efter det grå hus med frontispicien. Der var det første jernbanehotel, det står der forresten deroppe på, og det blev bygget, da jeg blev født i 90'erne. Og der inde i den store købmandsgård, der havde vi det jo vældig sjovt. Der kom jo bønderne ind med heste og vogne. Og der var jo et liv i den gård, fordi alle de familier, der boede her, der havde vi selv, vi havde tre piger. Og alle de her piger og alle de kale og komi og sager, så det var jo et liv af den anden verden. Vi legede dernede. Proceren Storm, der har det nu det hele, og han har legede det ud til Sysseltinget, hvor de holder koncerter. Nørholm, der dirigerer Big Bandet. Den store rengøring. Den årlige afvaskning af hele byen. Borgmesteren giver en ordentlig skøn. Henning Damgaard Sørensens relief skal have snavset ud af krogene. Et morgentoilette, der har vasket sig. Hver fejrer for sin død. Den helt store vandpantomime, hvor selv naturen gør sin indsats.
Men en by skal ikke alene holdes ren. Den skal også holdes. Og hvad det angår, sker der faktisk noget. Lad os igen. Her i den ældste del af byen mødes med arkitekt Poul Skovbo. Gammel Hjørring er et kvarter i Hjørring by, som er gammelt, men som ikke har enkelte huse af meget høj kvalitet, men som helhed er det virkelig meget charmerende. Og det er sådan, at nu om stunder skal man jo gøre brug af det, man har, og derfor har man ofret mange penge for at istandsætte de gamle huse, modernisere dem til glæde for beboerne og til glæde for os alle sammen. Således er købmandshuset Nørretorv 12 på hjørnet af den spændende trappegade op til kirkegården nu sat i stand. Går man ind gennem porten, vil man opleve et harmonisk gårdrum. De hvide længer virker behageligt rolige, og lagerbygningerne rejser sig venligt i rødt pus. Rolægningen er blevet retableret. Detaljerne føjer sig stilfærdigt. De gamle hejseværker. Kun glasset leger lystigt med spejlbilledet. Nu skal man jo ikke bevare alting bare fordi det er gammelt. Og det er jo heller ikke hensigtsmæssigt at bevare klatvis. Men man må passe på helheden. Og i Gammel Hjørring er der grund til at fare med lempe. Husene her i Gammel Hjørring stammer fra første halvdel af 1800-tallet. Det er venlige huse, der giver fornemmelse af tryghed. I Nørregade 35 ligger den smukke købmanderiseskår. Jeg tror, du skal prøve at få så meget kontrast ind i bølgen som muligt. Ja, så det er mere sort? Ja, så lidt større kontrast mellem sort og hvidt. Ja. Du ved jeg mere end mig om, hvordan bølgen skal se ud. Jeg ser bare, at der er en trykteknisk. Ja, det er rigtigt. I baghuset har I. Christian Sørensen sit berømte litografiske værksted. Hej. Her har mange kunstnere deres gang. Jeg står her med eller hav. Ja. Det gør jeg også, det her dreng. I øjeblikket er det Niels Nielsen, der arbejder. Og det var skagensmaleren Poul Winther, der gjorde sin entré. Nej, jeg bruger det, der driver ind. Det er også skidt at male. Synes du det? Ja. Det synes jeg sgu ikke. Nej, det er også det, jeg siger. Jeg kan... giver her, hvis jeg har. Ja, jeg kan godt lide, når der kommer hummerklo og sjove flasker. Og... jeg har jo sådan en kort ud til dig. Nå? Nej, du får den sgu ikke. Nå, men jeg kan jo ikke lade den. Ja. I. Christian Sørensen tager sig personligt af reproduktionen. Så. Ovenpå findes et salgslokale med permanent udstilling af nordisk grafik. De gamle bygninger giver kunstcentret en værdig ram. De teglhængte tage og de kalkede facader er karakteristiske. Når det gamle er istandsat, kan det blive nyt og godt og hensigtsmæssigt. Smukt og nænsomt kan det gøres, men uden at virke forlorent. Brolægningen, den er væsentlig for helhedsvirkningen. Den ægte fine brolægning omkring de gamle bygninger er jo svær at leve op til, men der gøres et stort arbejde. I sommeren 79, så skete der noget i Museumsgade. Ja, nu er de ved at lave gaden i stand. Det gamle, det er det gamle skolegyde, som kom til at hedde Museumsgade. Og så for nogle år siden, der fandt vi på, at vi skulle have asfalt på alle vores dejlige brolagte gader. Her kan I på billedet se, hvordan skolegyet så ud, før der kom asfalt på. Det ser jo helt anderledes spild, der er der i stenene. Særligt når det er regnvejr, så får de farve alle de her. Det er ikke sten fra Bornholm eller fra Sverige, men det er marksten,
som de har samlet op herude af alle mulige slags røde og grå og gule og blå. Og så har de hugget dem til i små firkanter. Og nu har de jo her 100 års slid, og det er jo ikke noget, man kan frembringe, så jeg er så glad for, at de fører det tilbage igen. Asfalten, den ser helt død ud ved siden af. Inden de lagde asfalt på, der stak jeg hovedet ud af vinduet og sagde, hov, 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 hvad er det, I laver der? Og de skulle have asfalt på. Jamen ved I hvad? Skynd jer at smide noget sand på, sådan at asfalten ikke kommer til at hænge på stenene, for så er det umuligt at gå af igen. Og det blev heldigvis gjort, og resultatet skal vi se her, at så er stenene uden asfalt på nu. Og det er næsten umuligt at få fat i sådan nogle sten nu om dagen. Ja, den skal ikke bruges som kørebane, den her vej her. Men så har de lavet sådan, at der inde ved husen der, der bliver der en lille stenpikning af små sten. Sådan der er en ramme omkring det gamle hus, ligesom de ser deroppe ved museumshaven. Men så for at folk kan bevæge sig, så laver de et fortov i den her side med fliser, og så flytter de regnestenene et lille stykke ud, så man kan passere her og gå her. Og så bliver der altså en lille kørebane der, ensporet kørebane, for der skal ikke være gennemgående trafik heldigvis. Og således får man igen, hvad en meget dynamisk udvikling gav af skrammer. Vist skal der være udvikling, men vi skal også passe på de værdier, der allerede er. Men lad os ende denne rundgang med at følge Holger Friis hjem. Gå med ind i museumshaven. Ja, en af de ting, som er en stor attraktion for museet her, det er den botaniske have her med krydderurter og giftplanter. Og her er netop i øjeblikket en sjælden plante, der hedder dyvelstræk, som blev brugt i medicinen. Den lugtede ganske forfærdeligt og blev brugt til at smøre kreaturer ind i og forskellige andre ting. Det interessante ved dyvelstrækken, det er, at den kun har blomstret her i haven 3 gange. Det her, det er 3. gang. Og botanisk have, de siger, at ellers blomstrer den ikke her i Danmark. Og så snart den har blomstret, så bliver den sådan hul som kanariefugl, både stilker og blomster og det hele. Og så kommer der frø, og så går bæstet ud. Så derfor gælder det om for os at have en aflæg, og det har vi da heldigvis.